Hans Kær. Lad os lige fokusere lidt på det her med konspirationsteorier. Og først kort udsagn, er konspirationsteorier paranoia, eller er det kritisk tænkning? Knud, paranoia eller kritisk tænkning? Det er paranoia. De er på hash, alle sammen. De er på hash, alle sammen. Lars Svendsen, er du på hash? Er det her kritisk tænkning eller paranoia? Jamen, jeg synes, man har en pligt til altid at forholde sig superkritisk til enhver form for stor begivenhed, som har verdenspolitiske konsekvenser. Knud, selvom du siger det her med paranoia, og de er på has alle sammen, så er du jo vildt fascineret af konspirationer. Det er der jo rigtig mange mennesker, der er. Ja, jamen selvfølgelig. Jamen hvorfor det? Jo, fordi det afdækker menneskets behov for at have sammenhæng, og at tingene skal have en højere sammenhæng, og alting skal helst hænge sammen, og hvis de mindste dele kan hænge sammen, så er det pragtfuldt, ikke? Det er jo sådan en nærmest religiøs forestilling om et betydende univers, hvor netop betydningen er dramatisk forhøjet, ligesom ved et gerningssted, ikke? Hvor en papirklip ikke bare er en papirklip. Vil du kalde en forfatter som James Price og konspirationsteoretiker? Jeg vil sige, hvis du omsætter en tv-serie eller en roman til virkelighed, så er du forrygt, fordi en roman hænger alting sammen. Der peger alting hen mod men, et men mål. Men du må det jo indrømme, at der jo virkelig i moderne politik foregår rigtig meget spin. Ja, spin. Ja, men, jamen, og har, manipulation. Jamen bestemt, men det betyder ikke, at det er Illuminati, som har lavet den store verdensorden. Det betyder ikke, at så der er en eller anden... Så du tror, at alt spin ligger fuldstændig åbent og tilgængeligt, og så... Har vi bare direkte forbindelse til verdensbegivenheden? Nej, det jeg tror, det er, at du selvfølgelig kan have en kritisk bevidsthed, men det er jo det omvendte af kritisk bevidsthed og få alle mulige mærkelige ting til at hænge sammen og skulle give en højere betydning, hvor der ikke er nogen evidens, hvor det er sådan mærkelige ting, man får til at hænge sammen. Der er utrolig mange sådan kritisk begavede mennesker hele tiden for konspirationskortet i hovedet. Altså i dag så er det cirka hver fjerde New Yorker, der sætter tvivl ved den officielle forklaring omkring 11. september. Der var simpelthen et tredje tårn, det syvende tårn, som faldt sammen, uden der var noget, der fløj ind i det. Jamen, jeg tror, der er 40 millioner amerikanere, der tror, at jorden blev skabt på 7 dage. Det bliver det bare ikke mere rigtigt af. Der er millioner amerikanere, der beder om at få en undersøgelse af, hvordan kunne det syvende tårn bare kollapse? Er det en konspirationsteoretiker? Ja, for så har vi lukket røven på dem. Ja, fordi når du hører de her mennesker, som er besat af at finde en detalje, som de så blæser op. Du kan også hvad er det for nogle mennesker? Kan det være fordi, at man har nogle tosser, journalister, interesserer sig så dybt jamen, for, hvad jamen, der foregår? Det er egentlige tosser, som har behov for, at der er en højere sammenhæng. Det er sådan småborgerens metafysik. Men vil du mene, at det er tosser som... Det er meget reaktionsmønster, det der. Altså, det oplever jeg tit. Altså, når man begynder at stille spørgsmålstegn ved ubehagelige ting, f.eks. hvor stor magt har Mossad og Israel i verden, så er det så meget, hvad folks verdensorden bliver rokket, og folk kan finde på at rejse sig. Jorden er ikke hul, og den er heller ikke flad. Sammenligner du Mossads magt på verdensplan med folk, der siger, at jorden er hul eller flad? Ja, sammenligner Mossads involvering i Kennedy-mordet med folk, der tror, at jorden er hul. Det er langt tilbage, men i dag har man jo f.eks. nogle tanker om, at Israel og USA har et samarbejde, som er større end hvad der umiddelbart ligger på papiret. De har et samarbejde, men de har ikke overtaget verdensherredømme. Men se, hvad og der skete med våbenindustrien efter 11. september, det redde ikke... verden. Nej, det gjorde jeg ikke. Deres verden. Nej, det var et stort problem, fordi det var saudier, der var involveret i det her, så de var nødt til at flygte ud af landet. Det var et gevaldigt problem for Bush-familien. Ja, vel er det der ej. Hvor hører Michael Moores udlægning af det? Jamen, jeg vil foreslå, at vi laver en konspirationsteoridebat 2, fordi I har masser at snakke om, og vi har masser af konspirationsteorier på listen, som vi slet ikke når at komme ind på nu. Det er mystificering. Det er ikke oplysning. Og når jeg prøver at runde af, så prøver jeg at runde af, for det er nemlig blevet tid til ugens... Jeg er ikke mystificeret, jeg er nysgerrig. Ugens udfordring. Hver uge, der skiftes de...